Det skal heller ikke være alt for nemt. Jeg er meget enig. I think I must restart my PC. It's the same problem with California. I hope that works. Yes. Nu har jeg lagt det op på Unions Facebook. Okay, det var super, Chris. Det var. User disconnected from your channel. Nå, skyflyvning er gratis. Ja, det kunne jeg se. Vind, han vandt konkurrencen, kunne jeg se, at der var kommet meddelelse om. Ja, det var sgu da flot. Ja.
User joined your channel. Oh, it works. Hi again. Yeah, hi again. So it works now? Yes. So I'm streaming manually via OBS. Yes. And for the next flight, I must look. Yeah, are you streaming to YouTube or to Twitch now? No, I think I must open the website restream now. Yeah. I started only OBS with all the way manually now. Oh, okay, so you just record on your hard disk? Right. I told you I am registered now, and YouTube authorized. I think the next time will work. Yes. Både Claus og Egon er med også. Ja, det er super. Ja. User joined your channel. Det er super. Eftermiddag. Hej Claus. Hej Claus. Her i ugen, der kommer, der tror jeg, jeg vil investere i et nyt joystick til mig selv. Ja, det tror jeg også, jeg vil gøre. Det vil være noget løst omkring midten. Ja, det er... Det er, der er møg slup i det nu. Hvad køber man så? True Master. Okay. Det vil sige, at det her sejsæk, det burde være slidt op for mange år siden. Nej, det tror jeg ikke, det er. Det er fordi, at det vi køber, det er et joystick til, hvad koster det? 3,89 eller sådan noget. Ja. Det holder altså ikke i 5 år. Det bliver lidt slidt i det der plastik. Ja. Okay. Men man må også sige, så længe at det kører, så kører det jo altså fantastisk effektivt. Ja, jeg blev glad for det i hvert fald. Ja, absolut. Det har jeg også været. Jeg har ikke tænkt på, det er mit joysticks skyld. Men det kan da godt være, at jeg skal se at overveje noget andet. Du kan da prøve at købe sådan en billig Thrustmaster her til 400 kroner. Det fungerer i hvert fald det første halvandet år. Rigtig godt. Okay. Ja, det gør det bare. Jeg kan i hvert fald ikke andet sige, at det har sgu virket helt fantastisk. Der har aldrig været problemer. Nej, jeg har aldrig skulle kalibrere det, eller den lige pludselig har lavet nogle mærkelige udsving. Nej. Nej, det er et par gange, jeg har kalibreret, men det har ikke været sådan noget sådan spejts nødvendigt i hvert fald. Nej. Thank you.
User joined your channel. God eftermiddag. God eftermiddag, Morten. Hej. Hej. Vi har lavet den der formtræningskonkurrence, den med England og Tjekkiet nu. Super, jeg har meldt mig til. Ja. Det har vi bemærket, ja. Okay, tak. Og så har jeg skrevet inde på Unionens Facebook, at nu er den der, og det er formålet med foretræning og sådan noget. Så må vi jo... Så kan det være, at du kender nogle af de der banditter der, om... Ja, de også jeg sender det rundt til de andre livmændbarn, når vi er færdige med det her. Ja, det er forne. Ja, det lyder godt, Morten. Og jeg har skrevet i, turneringsbeskrivelsen, hvilke landskaber det er, der man skal hente. Ja. Tror du, vi kan nå helt derude, Chris? Det er jeg sgu ikke rigtigt. Jeg er i 1600. GJ, han fortsætter, så der er jo en chance. Nu flyver det lidt langsomt. Der går nok langt imellem termikken lige her, synes jeg. Hej, Kat. Ja, thank you. Du er bare 130, lige så stille og roligt. Ja, ikke jeg kører ud af os, så må vi se. Hvis man ikke får fat, så må man jo lige hurtigt ud og ind igen. Ja, vi har 4 minutter. Ja, præcis. Kommer der en ny lige bagved. Det er typisk. Hvor ser du den hen, Tim? Den er måske lige øst for pladsen. Og nord. Ja. Lige nord på pladsen. Ja. Det er nok hurtigt at gå ud ind og ind igen. Så. Ja. Ah, det er godt. Tak for det. Kan jeg flyve over til? Ja, jeg er også lige vendt om. Ja, jeg prøver lige den her hen først. Ellers, hvis den ikke lige giver med det samme, så... Er det bare ud og ind igen? Ja, der er ude jo. Ja. Han var også meget langt nede. Hvorfor helvede står der en ko på flyvepladsen? Der er nok ikke nogen græsslåmaskine, Morten. Nej, det er det. Men har landet et godt restart, hva'? Ja. But remember the gear. Yes, I have it. And remember to land on the airport. No! Oh, too wide. Vil du have et dårligt team? Ja.
Christa herover det sådan her, og også Claus. Ja. Jeg ved ikke lige, der står ene G'er på i øjeblikket. Ah, du er kommet ind. Ja. Men der sker ikke rigtig noget. Nej, men tiden er gået, så du kan ikke gøre andet, når vent. Nej. Nu starter jeg jo, kan jeg se. Hvad med dig, Claus? Er du kommet ind? Det er kommet ind, ja. Det er bare ikke, om jeg fik det rigtige vand med og sådan noget. Fik du ikke vand med? Jeg ved ikke, om jeg nåede at fik vand med. Altså, blev du på, det blev jo meget sjovt at sammenligne. Ja, det er det. Vi kan lukke lidt ud på dine vinger, når vi flyver forbi dig. Hvad ligger I nord, eller hvad ligger I? Jamen, der er ikke noget I, kan jeg se. Jeg har lige gået ud og kigget på mig selv. Ah, det var da trolds godt, Claus. Ja, nu får vi se. Så har jeg gode bobler sikkert. Ja. Ligger I nord på pladsen, eller hvad ligger I? Ja, det ligger lidt nordøst. Retning 20 grader eller sådan noget. Ja, der står stadigvæk G over det hele. For alle deltager. Men du er kommet i luften? Ja. Ja, det kommer nok på et eller andet tidspunkt. Nej, nu kommer der en hel flok der. Det er den sky, du har kurs mod der, tror jeg. Ja, jeg flyver lige hen imod dig nu her. Jeg så Egon også gik ud. Altså det her landskab kombineret med de franske server der, det er ikke helt fri, for der er nogle lus indimellem. Nej. Jeg fik du også en 29, kan jeg se. Det bliver bedre og bedre. Den er sikkert god tom. Han kunne sætte stige svagt vejr. Så er det jo den rigtige flytype, Claus, og den rigtige vandmængde, du har valgt. Det er bare værd, at der er lidt for kraftigt. Ja. Det er udmærket. User joined your channel. God aften. God aften, Egon. God aften. Hej, Egon. Hej. Thank you.
han er fandme da træls ham der JPS der. Det er bare sådan nogle små flade kurver, han ligger og laver. Højt går det op. Der står 24. Ja, men skybasen. Ja, ja, ja. Hvad hedder det? Ja, vi kan starte i 25. Kom, jeg gik lige efter herr Godfather der. Han er startet helt direkte på ruten. Ja. Der er stadigvæk over 4 i den her i hvert fald. Ja, det er der. Der er langt over 4, 33 på første vendepunkt. Jeg er på vej. Vil du have det i en time? Ja. Bare lige have den som tøj lidt. Jeg ramte den ikke særlig godt. Okay. Thank you.
no one has started? Yes. Yeah, we all started. Okay, don't show me on my monitor. No, when you can't see the real-time speeds and score, then you can't see when people are starting. Look at the letters. R for racing, W for waiting. What you mean, it's the letters? I push the button Delta and I have the letters. Yeah, if you press a tab, you can see the classification. No, I see no one started in my tab. Yes, look at the second letter. 1, 2, 3, 4, 5, 6, up to 21. And then the letter, standing with status, are you are waiting, or racing, or landed, or crashed? I see Filio disconnected, Bled disconnected, only disconnected, but started no one. Okay, that's strange. No. In the classification, when you press tab, you can see all the consistency. Classification, you can see it. L is for landing, C for crash, and W for white. Waiting. And Romeo for race. It's for started. Romeo, I take for release from winch. No, it's racing. Racing, not red. But if when we are in finish, you can see the speed, not before. So which button must I push? Tap. At tap, I see me at the first and my registration. Yeah, you can't see the speeds or the scores. Not before the task is finished. Ah, yes. Okay. It's the way they made the server. Ah, yeah. So you see also nothing about starting the other pilots? No. Ah, yeah. That's all normal to by me, yes. Meget, vi fik ud af den der vagtkreds. Nej. Må vi jo hen og prøve den her hen i stedet nu. Ja, jeg er også på vej derhen af. Nej, den anden, den døde sgu. Desværre. Ja. Den er også brugbar, den her. Ja, jeg er der om et par kilometer. Den giver over 5. Ej, det var nok lige kernen, jeg kørte i. 4 plus i hvert fald. Jeg kan ikke komme op her, så jeg hopper af. Vi høres ved senere. Hej hej. Hej. Okay, at hi means both hello and goodbye. Yes,
I notice he's gone. So ähnlich wie Moin. Vielleicht. Ja, ja. Du fat i den, Klaus? Ja, ja. 4-5. Ja. Kurve lidt mere skarpt end I andre, kan jeg se. Ja. Thank you.
ser da fint ud, det der, Tim. Ja. Selvom det var lidt en omvej, det gav sgu ikke særlig godt. Nå, okay. Ude på den kant, det var ikke det værd. Nå, okay. Og der står der et par fine skyer lige efter. Det var der. Hvis det kan betåles. Jeg har set 028, han stiger der helt vildt. Ja.
Jeg får hvid ud af kanten, det virker meget godt. Nu er der ikke en eneste sky. Hvad? Ja, der er ikke mange skyer at vælge imellem lige i øjeblikket i hvert fald. Jeg har ventet. Jeg har ikke fundet en eneste. Nej. Og ham der DGT, han har fløjet meget langt nordpå på lige vendepunktet. Okay. 6-7 km. Ja.
Jamen, man skulle måske lige have taget helt i top inden ved den sidste der, men jeg synes ikke rigtig, at jeg ramte noget. Du ligger der højt, Chris. Jeg ligger der meget lavere. Ja, selvfølgelig lige det jo. Tag den lidt med ro ud af. Der er en, der har en knap, der hænger. Det er nok mig. Jamen, så længe det er det eneste, der hænger, så går det vel. Det er jo det. Nå, nu har jeg fået fat i en 2 meter, nu kører det. Ja, det er egentlig. Ja, så kan du rigtig udnytte din lave plante, Lasker. Det er det, jeg også nødt til. Jeg er kun i godt 2.000. Jeg er i 1.800. Der er en ny en lige ved siden af vendepunktet. Og lige efter vendepunktet.
være længere, end du regner med, Chris. Måske. Den lige stik nordøst på der, eller nordvest på der, er der ikke så galt. Nej, det er ikke. Der er også den, som OHU er på vej over til. Den ser ikke så god ud. I skal bare tanke på, jeg lander ud lige med. Ja. Så nu er jeg på 5,5. Det er godt, Claus. Det er ren luksus. 34. Ja, det er rigtig godt. Hey, drenge, kan I så høre mig nu? Jo. Ja, det kan vi. Ja. Har du fået TeamSpeak til at virke på din gamle Vista-maskiner? Ja, på den ene, den jeg sidder ved, og nu virker det jo bare igen, så det var åbenbart det, der skulle til. Hvad var det, du gjorde så? Jeg har kørt den Windows 8 ind der, så nu skal jeg se, om jeg kan komme til at fortsætte op i 10'eren bagefter, men det her, det kører jo bare. Okay, det er jo godt. Så det var nok det der samspil mellem TeamSpeak og Vista, det ikke duer mere. Ja, det er godt. Jamen, I hygger jer, og jeg pusler videre med det her. Hej, hej. Hej. Hej, Erling. Hej. User disconnected from your channel. Now, Klaus, we are in the same tunnel. Klaus? Ja? We are on the same terminal. Okay, yes, I have 5, 6. Yes, 2. Jamen, det var så det. Jeg landede. Der var ingenting. Jeg er torsdags for næste. Jeg kan se skyerne, men lad være med at komme lave. Ja, tak for det ordet. Tak. Jeg fik ikke klart ud. Jeg er i små 4.000. Det går også højt, hva'? Hvad det lyder godt, Klaus. Ja, på søren. Det fik ikke bad i den der ting. Nej, jeg prøver den, der ligger bedst fra der. Ja, jeg går også over til UHU. Jeg kan ikke rigtig finde ud af, om han stiger, eller hvad fanden han gør. Nej, han ligger og flyver, det ved jeg sgu ikke. Han flyver lidt underligt, synes jeg. Han skriver, at han ikke kan finde noget. Det var dog mystisk. Jeg har her, Tim. Har I vendt? Ja. Ja. Var der 23?
Vi kan ikke være heldige at få slutlid herfra. Ja, det tror jeg. Bare lige have højde nok til at komme over de to pukler der på kursen. Ja. Og det er tæt på, at den næste sky, den også ligger på kursen, så... Ja. Det er godt, du lige fandt den her, Chris. Men den var helt ny. Ja, men jeg ramte den heller ikke i første omgang, ligesom ham CM, han skrev om. Nej. Det er jo lidt tilfældigt, hvem der lige er på det rigtige sted, det rigtige tidspunkt, ikke? Ja, det må man sige. Både Morten og DGT, de var lige 5 minutter for tidligt. Ja. Claus kommer 5 minutter for sent. Ja. Og jeg kan da se jer nu. Ja. Ja, det kan være, det går, Claus. Han driver også stille og roligt ind på kursen, den her, så... Men jeg var nede og høste grønnål i hvert fald. Ja, det var godt, du kom op igen. Godt klar. Godt, man kan komme i slutglid her. Du har lavet slutglid nu, har du ikke? Jo. Hvad kører du med i? Med kredi 3,5 eller sådan noget? Ja. Jeg følger den ikke helt, fordi jeg skal lige være sikker på, at hun kommer over det næste her. Ja, ja. Om den er sluppet i hvert fald.
Den her. Okay. Ja. Jordens kamp. Ja, ja. Jeg skal fra Viborg til Aarhus på et kvarter, og det synes jeg, det egentlig er meget godt. Ja, det må man sige. Er det 60 km eller hvad? Ja.
lille smule øst om, eller kørte du lige over? Jeg kører stort set lige over. Ja. Måske endda en lille smule vest om. Ja. Meget ekstra højde tog I på. Plus 200. Ja, et par hundrede. Okay. Det tror jeg i hvert fald, der skal tage. Ja, det tror jeg også. Bolle gelente, så jeg har 270 i overskud. Ja, jeg har 300. Det tror jeg også er en god idé. Ja, det er lidt højt lige her på kurs. Det er det. Så mangler jeg 1000 meter endnu. Ja. Yeah, quite tense, yes.
Du må da snart være i mål, Tim. Ja, en anden minut eller sådan noget. Så er du sgu fløjende stærk, alligevel. Ah, 2 minutter. Regn med, lige snart jeg kommer over her, så kan jeg sætte speeden lidt op. Ja. Ja, dem der flyver med det der X-over der, de har altså nogle fordele, vi andre ikke har. Ja. Tillykke, Madsen. Jo, tak. Ja, tillykke. Tillykke. 3,5 minutter. Ja. Where you can see it, the position? Yeah. So pilots are in the nearest of you, yes? So Stefan Beach is the winner. And how did you notice this? You see him? You can see it when you arrive. Pressing tab. Okay. But not, you can't see it before the go. Ah, ja. Så er den at Godfred også kom hjem. Han er sgu da blevet en rimelig stærk fløj alligevel. Ja, han har haft en ordentlig parkeringsbød. Hvem må han have haft? Close the last terminal, folks. Hvordan ser min tid ud? Øjeblik, jeg er lige ved at lande. I hope so. Okay.
Ja, det ser sgu da godt ud, Chris. Det ligner en forløb i 3. plads. Okay. Nej, det er fint. Men hvad hedder det? GJ, han kommer hurtigt. Han får os. Ja. Og Kold sikkert også. Ja, han fløj rigtig stærkt, kunne jeg se. Men det var en meget chancebetonet opgave. Ja, det var det. Tillykke, Chris. Ja, tillykke. Tillykke. Ja. For de 4 kilometer to finish. Ja. Ja, thanks, Kat. A few fast pilots from behind, but at least I'll make a top 5, I guess. So I have an DDH from 180 now. The same here, 200. McCready is 4. McCready is 3.6. I will take 300 over me. I see you. Meter, I think. I see you over me. Ja, GJ, han flyver fandme stærkt, hold da. Han kun kan jeg ikke få første plads. Nej, det kan han ikke. Ej, Stefan tager første pladsen. Det er der ingen tvivl om. Det kan ikke laves om på. Jeg er nu godt tilfreds med at ligge i top 5. Ja. Og ham der Kimi, han kan nu også godt komme ind og slå mig i dag. Det har han jo faktisk allerede gjort. En 6. plads. Ja. Nå, jamen jeg vil sige tak på deltagelse. Ja, selv tak. Hej hej. Må vi jo se, hvad der sker her 2015, eller hvornår det er. Ja, det er i hvert fald Fast and Furious. Ja, lige prøv at se, hvordan der vil det se ud til det tidspunkt. Ja. Vi snakkes ved. Det gør vi, ja. Tak for nu. Ja, lige måde. Hej. User disconnected from your channel. Thank you.
Goodbye for now. See you later. Okay, Tim. Yeah, hi, hi. And good luck. Thank you. Disconnected.